And I say, yeah. I say, this guy. Yeah. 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 Kind of. Yeah.
Yeah. Romeo? Keep it. You want more? Yeah. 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 Nå. Han ikke ved, har han ikke ondt af. Ja, ja. Ja, ja.
Yeah.
No. Altså, får du den nok? Ja, det skal jeg nok. Nå, tak. Så. Hvad så? Ja. Så. Ja, altså. Halløj, du. Yeah.
Så.